Kære guden, vores børn var der opdraget til at tro på det gode, og tro på, at med det gode, der kommer man langt, og der findes noget godt i alle mennesker. Der er mørke skyer over Danmark, men du er solen, der bryder skyernes mørke. Jeg har en mulighed for at gøre noget, ikke bare sidde med hænderne i skødet. Jeg hørte om en hel by i Norge, der blev totalt udslettet af tyskere, fordi en gruppe af mænd havde lavet noget sabotage. Jeg ville aldrig gøre det her, hvis det kunne gå ud over jer. Hvad er det, du sagde, der skal kastes ned? Våben og sprængstoffer. Der var også kommet folk ned, der skal skjules. Hvis der er nogen deroppe, der er noget at stikke os, hvad så? Ja, hvem skulle stikke os? Du ved lige så godt som mig, at der er rigtig mange her omkring, der lever af tysker. Hvem siger, at de allierede er bedre end tyskerne? Hvor er du kraftedeme din kæft, din store værende med abonner? Synes du, at tyskerne er bedre? Du burde da vide, hvad det er for et ansvar, du tager her. Jeg er godt klar over, Erna. Kom, vi går nu. Marius har forstået. Det tror jeg ikke, Marius han har. Hvad kan der ikke ske med vores lille samfund? Besuch den marken. Slag lukterne! De tyskerne er svigerne! Svig! Forbandet svig! Det er værd, det kan jeg ikke svare dig på. Det er der ingen, der kan, Marius. Hvad tænker du på? Du er skyldig, vi bliver dræbt! Er vi ikke allerede døde? Hvor far? Gerda! Peter! Sæt mig døde! Vi er jo en familie, vi. Vi har da så meget at kæmpe for.